Så er vi lige på legepladsen her, og vi hygger lige, inden det bliver mørkt, og solen går ned. Nej. Og jeg sidder lige her og tager en pause. Vi løber om kap ned ved engen. Og så forvreder jeg lige mit knæ eller mit ben. Så ja. Så lige nu holder jeg lige en pause, hvor jeg lige sidder her på bænken. Ikke nok med, at jeg fik astma, så fik jeg også forvredet mit knæ. Altså helt ærligt. Jeg ved ikke, om jeg er ved at blive gammel eller hvad. Men det er ikke så godt med mit ben. Hvad er det? Ej, Thomas. Kan du komme igennem? Thomas. You're the king of the world. Det er fordi, jeg har ondt i benet. Jeg fik som sagt lige for vred mit ben. Nu prøver lige at stille mig op. Det skulle også så godt i dag. Og så lige her, vi skulle gå aftentur, og så skulle jeg spille smart og løbe baglæns. Det skulle jeg aldrig have gjort. Jeg prøver lige at komme her. Malle, du skal altså bære mig hjem. Jeg har forvredet mit ben, skat. Nå, men jeg kan altså ikke bære dig. Så må du gå på dit ben, altså. Far, kan du så godt nå at tage frem med din fod? Jeg prøver lige at komme her, Malle. Thomas, jeg håber, den kan holde til dig. Hvad det kunne du? Hvordan kommer jeg ind? Og vi er som sagt på Piernes gamle børnehave i Osted, her hvor de har gået en gang, hvis nogen af jer kan genkende legepladsen. Ja, vi er hjemme igen for Jyllinge for længst. Thomas, nu håber jeg ikke, den knækker den der op. Ellers tror jeg bare... Pas lige på, Mal. Jeg håber, jeg kan holde mig selv. Jeg ved, jeg håber bare, det kan holde til dig. Jeg håber det. Hvad du stærk og normalt. Ja. Er det hårdt at lege barn? Ja. Der kommer skønge. Nej, jeg holder lige pause. Vi kan gå herned og kigge. Kom, Malafia, vi går herned og kigger. Jeg kan se den bevæge sig. Sådan? Ja. Der er svæbe. Du er nødt til at hjælpe mig, Thomas. Du er nødt til at bære mig hjem. Jeg har seriøst ondt i mit knæ. Ja, jeg har sagt, jeg kan... Skat, jeg kan altså ikke rides på ryggen. Det er, nej, nej, skat, jeg er alt for tung. Du må lige hjælpe mig ned her. Det var da også uheldigt. Jeg lige skulle slå mit ben, hva'? Det var meget uheldigt. Må min mand bære mig hjem? Alt for dig, skat. Ja. Jeg har fået en nyt legetøj. Ej, hvor hyggeligt. Kan du være med herovre? Ja, ja. Vent på mig, jeg går ikke så stærkt. Det er altså lidt surt, jeg går og jeg halter, når jeg er så ved at pakke flyttekasser hjemme. Hvor uheldigt det kan lige være. Thomas, pas nu på. Vi kan ikke bære dig hjemme også. Fordi jeg skal øve mig. Skal du? Og nu skal I herop, altså vi kan rundt med mig her med mit haltede ben her. Vent på mig. Vent på det her. Din jamen skat, du må altså ikke grine af mig. Nej. Vel, det er ikke sjovt. For dig. Ja, hvordan kan jeg være så uheldig? Vil du være min egen sørøver? Vil du være min egen private læge? Ej, du skal jo opvarte mig hele aften nu, Thomas. Ja. Det kan jeg knække igen. Nej. Tror du, det er brækket? Nej. Tror du, det er forstuet? Nej, det tror jeg ikke sker. Tror du ikke? Jeg tror, du har fået lidt i det, skat. Forfredet lidt i det? Ja. Men det kræver meget opvarmning i aften. Ja, det ved jeg. Ej, jeg skal forkæles. Ja. Nå. Overdriver jeg? Det ved du ikke, Malle. Det er ikke dit ben.
Du skal da ikke sige, at jeg overdriver det ikke dit ben, vel, Malle? Ja, men far, hvis far siger det ikke, er bare jo for det. Nej, for far læge. Man kan godt forstrække det, ikke? Eller vride det. Ja. Det kan man altså godt. Det kan også gøre næs. Ja. Det kan godt gøre næs. Nå, Malle, skal jeg ikke lige tage billeder til forsiden, inden det bliver magt? Okay. Sofia? Hvor er Sofia hen? Det var bare, hvis hun ville være med på forsiden. Nå, Malle, så når Sofia, hun står her. Ja, så kald lige på Sofia. Sofia, ja. Og så skal jeg bare skifte. Jeg rysjede med alle der lige ned, hva'? Ja. Nå, skal vi se, hvad Sofia laver? Hun gad ikke lige være med. Hun gad ikke lige være med til forsebilledet. Malle, kan du huske, at du gik i børnehaver? Ja. Ja, det spørger jeg om hver gang, vi er her. Og Malle kan jo sagtens huske det. Ja. Og så kan hun lære alfabetet. Det er smart. Det er, hvad Sofia skal sige det til os. Ja. Hvor hun går på, Sofia? Sofia. Der er en alfabetlarve herovre. Vil du lige fortælle os alfabetet herovre? Lige om lidt. Hvad vi snart skal hjem af, Thomas? Jeg tror faktisk, det er blevet mørkt. Nej, det er det også. Kan du se bagved? Ja, solen er væk og ned. Måske, og jeg går ikke så hurtigt. Nå, nej. Så hvis vi skal hjem, det bliver... Der er de køretøj her. Ej, Thomas. Ej, det mener du helt seriøst ikke. Det bliver du altså træt i armen af. Du får lov at ride på den hest. Malle og Fia. Ja? Se her. Vi tager den her over i sandkassen. Nå. Og så sætter du dig lige. Nå. Skal jeg sætte mig i spanden? Ja, for at det så. Og så trækker jeg far på hesten. Så rider hesten med mig, og så kan jeg køre noget sådan her. Åh, ja. Nå, Pia. Nå, Pia. Find vejen hjemme af. Jamen, solen er væk og ned, skat. Jamen, vi skulle jo lave en kage. Har du glemt det? Ja, det har jeg da ikke hørt om. Vi kan også gå hjem og lave proteinpandekager. Ja. Nej. Åh, de smager da godt, og de er da rimelig sunde. Hvad skal vi lave en kage? Så må vi lave en kage med en, Thomas. Ja. Hvad med dig, Malle? Kunne I lave en kage, inden vi skulle hjem? Nej, jeg skal lige have slå bag. Så Malle, hun er træt. Hun har også pjattet med hold i hele natten. Ja. Tror, Malle er så træt. Ja. Så lav du en kage, skal jeg. Jeg skal også lave noget, jeg skal med. Skal vi lave hver vores kage, eller hvad? Sov du, Malle? Nej, jeg skal gætte, hvornår jeg sov i aften. Du sov kl. 24? Nej. Sov du kl. 1 i nat? Nej. Sov du kl. 2:30? Ja. Ej, Malle. Og du har ikke sovet siden? Nej. Ej, det er ikke sådan, at du er på overnatning hos Holly, hva'? Så må du være så træt. Så skal du vist tidlig hjem i seng, Malle. Klokken er så snart. Ja, nej. Er klokken ikke snart 20, Thomas? Fordi det er ved at være mørkt. Nej, det kan du se, det er ved at blive mørkt. Nej, det er bare fordi det er morgen. Ej, Malle. Klokken er altså ved at være 20 om aftenen. Hold lige at se det her tukke. Thomas, jeg tror faktisk, klokken er ved at være 20:30. Det er utroligt, at det alligevel er så længe lyst. Ja. Hvor skal jeg hen og vand? Ja, hvor skal jeg hen det hen? Ej, hvor du kommanderer med far, skal jeg? Ej, jeg havde faktisk ikke lige lavet kagen. Jeg havde ikke lige gjort noget med. Ja, og så spiser jeg ned i den der. Har fordi man så det. Klokken den er... 20:30. Den er klokken 1. 20:30. Ja, det er meget tæt på. Ej, så den 20:30, det betyder... 20:25. Det er der næsten, den er 20:30 om aftenen. 20:30, så tror jeg, vi går hjem nu, ikke? Nej, det handler om vand. Jeg ved godt, hvad klokken er. Malle, du driller hele tiden med klokken. Men klokken er fartid. Fartid? Og klokken er ringetid. I driller. Klokken er gået hjemtid. Ja, nu tror jeg, vi skal hjem. Det har været en hyggelig aftentur. Ja. Men har I lige glemt at fortælle, hvem der har fødselsdag i dag? Det er Milla. Ja, og hvad skal vi give Milla, Malle? En bamse. Vi skal hjem og give hende en gave. Vores hund Milla fylder 1 år i dag.
Og hun har fået en masse godbidder i morges. Ej, du skal ikke helt sat på mig, skat. Ja, jeg ved ikke, om man er voksen, når man er et år, når man er hund. Men jeg... nok ikke valgt mere, måske. Nej. Man går nok for at være valgt til at være... teenager. Nej, jeg ved det ikke. Jeg tror, at... ja. Nå, Pia. Er du færdig med at lave kage, Sofia? Nej, du skal ikke bære mig. Jeg skal nok gå. Min far skal bære mig. Ja, vi skal den anden vej ud. Nå, Malle og Fia. Ja, Pia. Vi skal hjem og give Mille noget... Nej, nej, det var det. Vi skal hjem og give Mille legetøj. Nå, legetøj, ja. Den ene er, jeg kan give dem hundeben, og den anden kan give Mille en gave. Nu... så kan vi lave proteinpandekager og fejre Milles fødselsdag. Jamen, så skal vi hjem og fejre Milles fødselsdag. Ikke? Vores hund har fødselsdag. Hun bliver et år. Vi har slet ikke noget at fejre hende i dag. Det er faktisk jo synd. Men hun har for godbidder. Tænk, hun er et år. Hvad er Carla? Bliver hun 3 eller 4 år? Og Chihuahua? Chihuahua hun. Nej, bliver hun 3? Ja. Yeah. Jeg kan snart ikke huske det. Jeg kan huske meget bedre end dig. Ja, det kan jeg du. Faktisk, jeg kan ikke rigtig huske det. Nej. Har 2 år. Vi har det stående for et stykke. Ja, det har vi. Hun er 2 år. Ja, okay. Nå, Sofia, kom så, skal. Vi skal hjem og fejre Milla. Og lave proteinpandekager. Sofia, skat. Kom, Sofia. Farvel, sandkasse. Farvel, børnehave. Vi skal hjem og fejre din lille hund, ikke? Hun bliver 1 år i dag. Nej. Ned til hejerne. Lad være. Gå væk. Nu slår du altså ikke panden ned i fliserne, skat. Nej, det må du ikke. Du har lige slået dig sidst, vi var i børnehaven. Sådan. Hold da op. Kan du ikke gå hjem? Er du træt? Og Malle, hun er også træt. Nå, nu tror jeg, vi går hjem. Kom. Nu går vi hjem. Sover Sofie allerede? Jeg tror, hun ræves sover. Jeg tror altså, hun rev sig. Malle, du skal bære mig med mine ben. Kom så, Malle. Se munden op. Kom så, skat. Bær din mutti. Ja, det er altså tungt at bære på 7 år, ikke? Nå, vi skal lige sige farvel på videoen. Sådan nu, jeg er ligeglad. Farvel, tak for det så med. Ja, tak for det så med. Ej, ja, tak for det så.